Hej og velkommen tilbage. I dag skal vi se på, hvordan man skifter et anhængerstik på en bil. Og lige nøjagtigt på den her bil, hvordan man gør det. Det her det er en Citroën C5 fra 2002, men metoden gælder på mange andre modeller af C5'eren. I dag skal vi skifte hele ledningsnettet om til anhængerstikket, plus anhængerstikket, da ejeren, som er en, der står mig meget nær, har oplevet, at traileren den falder ud nogle gange, og at systemet melder om fejl, når der ikke er en fejl. Så det vi simpelthen gør, det er, at vi skifter hele ledningsnettet bag i. Det man starter med, det er at fjerne bundmåtten i bagagerummet. Så gør man bare ved at trække den op. Og derefter skal vi lave adgang ind til bagbeklædningen. Måden vi fjerner bagbeklædningen på er egentlig rigtig simpel. Der sidder 2 clips, vi skal trække ud. Det kan gøres bare ved hjælp af en skruetrækker. Ved at lige at stikke den ind bag klipsen og trække den ud stille og roligt. Det er en med mange takker på, så det er bare stille og roligt nok ud med. Og når man så har fået den løs, så har man klipsen her. I kan prøve at se, hvordan den ser ud. Den er meget takket. Der er ingen måde, det er bare at trække stille og roligt. Når så begge to er fjernet, tager vi simpelthen bare og trækker den op. Der sidder en række clips i bunden af en på indersiden. Du kan se, at der er nogle af dem, der faktisk mangler. Der er faktisk 2, der er i stykker. Der er en, der mangler 2, der er i stykker. Selve ledningsnettet, som man kan se her, der sidder en hel række her, der forbinder både baglygterne og så videre. Vi skal så ind og have taget den ledning af, der har sådan set noget at gøre med anhængerstikket. Det er den, der er stripset på. Hele vejen hen her, da den er eftermonteret. Så det man egentlig bare gør, det er, at man trækker let og forsigtigt ud i dem her. Vi sætter på ligesom i små skruer. Det skal bare trækkes ud. Så har vi noget mere plads at gøre med. Når vi så har gjort det, så tager vi vores lille tang og klipper alle de uoriginale strips op. Og pas på ikke at komme til at nappe i nogle af ledningerne. Så gør det med forsigtighed. Nu skal vi ind til baglygterne, fordi vi skal op og trække strømmen fra dem af sådan set. Så det vi gør på den her model, det er, at vi trykker de 2 clips ind, samtidig med at vi trækker ud af. Nu er baglygten ude af bilen. Og bag på lygten sidder der et stik. Den udløser man bare ved at trykke på den og trækker i den. Så er vi selve modulet i. Og det gør vi i begge sider. Når vi så har gjort det i begge sider, så skal vi have den her beklædningsdel af. Den sidder rundt i hele siden af bagagerummet. Det man egentlig bare gør, det er, at man med forsigtig med list fører den ud af beklædningen hele vejen rundt. Og sikrer sig, at man har, som jeg har glemt, alle clips ude. Der sidder en der. Og det er den samme som før. Når så den er ude, skulle vi kunne komme til at trække beklædningen af krogen. Stille og roligt uden ødelægge det. Det er formstøbt, så det er sådan. Hvis man først får det bukket en del for meget, så er det altså ødelagt. Så det vi bare gør, det er, at vi trækker en stille og roligt ud af. Inde bag beklædningen kan vi se nede i bunden den der lille relæ. Det er egentlig derfra, vi skal skifte, samt med det lille hvide stik, der sidder dernede. Det er sådan set derfra. Det samme korresponderende i modsat side, men der er kun stikkene. Der skal vi ikke til at skifte relæerne. Så det vi egentlig gør nu, det er, at vi finder vores nye reservedel frem. I det her tilfælde er det et sæt fra Bosal, der laver originale anhængertræk. Og her har vi egentlig et udsnit af, hvad det er, vi er inde og skifte. Sådan. Her har vi så et udsnit af, hvordan det egentlig ser ud på bilen. Det er altid godt lige at kigge på sin reservedel først, så man egentlig lige har en idé om, hvordan man kan komme til det. Men det vi egentlig er inde efter, det er, at vi skal udskifte hele baduljen her om til anhængerstikket. Så går vi tilbage ind i lygtehuset, og det vi egentlig gør, det er, at vi afmonterer det gamle kabelsæt. Afmonterer det fra bilen af. Det er den originale ledning til lygten fra bilen. Frakobler den. Går ned og tager det lille hvide stik, jeg viste jer før. Frakobler den. Der har vi så en stelforbindelse, der sidder på hernede. Vi skal afmontere. Og den bliver sikkert holdt fast af en 10 mm. Det er ikke så nemt at have med hernede.
Men vi afmonterer stelforbindelsen, den er skruet fast til karosseriet. Det gøres bare ved at lige løsne møtrikken. Sådan. Nu sidder der så 2 eksisterende stelforbindelser, så dem sætter jeg bare lige på igen. Så sidder der endnu flere strips hele vejen rundt her. Og igen, dem klipper vi bare stille og roligt, uden at komme til at klippe i ledningerne. Og her kan I så se, nu kan jeg så vise jer, hvordan det egentlig ser ud. Det der sad på bilen, det er fuldstændig identisk. Det eneste, vi lige skal ind og lave selv, det er det stik her. Og der følger det også med i sættet. Og det er sådan set den samme procedure i modsat side. Nu skal vi bare, det eneste, der holder den i modsat side, det er selve stikkene ind til lygtehuset. Så har vi sådan set hele ledningsnettet ude af bilen. Det eneste, vi mangler nu, det er egentlig bare at få den trukket ud nede ved hullet til anhængertrækket. Hullet til anhængertrækket sidder over i højre side, hernede. Det er ikke så nemt at se, men der er ligesom lavet en gummiprop fra fabrikken af til at føre den igennem. Så det jeg vælger bare egentlig at gøre, det er bare at klippe den her på indersiden, og så trækker jeg den ud igennem bagefter. Så hele vores gamle ledningsnet her, som I kan se, så er den gammel stiv, og den er ved at falde helt fra hinanden faktisk, og der sidder det gamle relæ. Relæet, det vælger jeg simpelthen at gemme. Relæerne fjerner man bare ved at trække i dem. Og som I kan se, hvorfor vi muligvis har nogle dårlige forbindelser ud til stikket. Det er totalt irret benene på relæet. Ir er simpelthen noget af det værste i et elsystem. Det skaber en dårlig forbindelse og misforbindelser. Så det vi gør nu, det er at vi giver en ordentlig gang silikonefedt. Det nye relæ. Men vi gemmer stadigvæk den her, den er god at have som en reservedel. Nu er vi nede under bilen, eller nede i bunden af bilen. Nu skal vi have fjernet det gamle anhængerstik, hvilket er den her. Og for at gøre det, efterlod vi jo kablet op i bagagerummet en stump bag. Den skal vi have af nu. For at gøre det, skal vi have fjernet alle de strips, som den er stripset til hele kollisionsrammen bag. Heroppe under bilen, hvor vi kan se, at anhængerstikkets ledning, den kommer her. Og den sidder simpelthen fast med en strips her og en strips længere henne. Det er ikke så nemt at tage med op under bilen her. Nu er vi så uden for bilen igen. Det eneste vi mangler, det er at afmontere en gammel trailerstik. Så har vi sådan set hele systemet ud af bilen, inden vi skal installere et nyt. Som I nok kan se her, sådan noget her er årsagen til, at man får dårlige forbindelser. Den har lagt og knuppet, så 2 af ledningerne de er faktisk blottet. Det er ikke så nemt at vise jer på kamera, men 2 af dem de er faktisk helt inde ved kobberet. Og det er i hvert fald med til at give fejl. Så oplever du så nogle fejl med dine trailer, at du har sikret, at trailerens lys virker osv., og ledningsnet på trailerne er i orden ved at teste på en anden bil, så prøv at tjekke dit eget efter ved at lægge dig ind under bilen og følge kablerne. Det kan være en meget simpel lille opgave, hvor nu en af de ledninger er knækket for eksempel, og man ikke vil udskifte hele ledningsnettet, så kan man bare tage en kabelsko og sætte det sammen igen, eller loddet. Så det vi skal nu, det er sådan set, at vi skal have den gamle af. Det her det var nok en gang stjerneskruer eller bolte. Og bagpå igen sidder der en møtrik, så vi skal nok have fundet vores en nøgle eller en fast nøgle at holde med. Jeg vil starte med at forsøge at løsne møtrikkerne på bagsiden af anhængerstikket. Og håbe på, at den ikke bare drejer rundt. Går det galt, at man ikke kan løsne dem overhovedet, det her det var en 8 mm. Går det galt, at man ikke kan løsne dem overhovedet, så kan man godt bare skrue dem af, eller skære dem af med en eller anden en lille vinkelsliver, en dremel eller lignende. Når man så har løsnet alle skruerne eller boltene, hvad der nu hænger i, skulle anhængertrækket lige stikke til lige hver og trække ud. Så og som I kan se, den her den har set meget bedre dage. Installationen af det gamle, eller af det nye, det er egentlig fuldstændig modsat af afinstalleringen af det gamle. Men til forskel for det jeg gør, i forhold til dem der installerede det gamle, det er at jeg tager det nye sæt og trækker relæet af. Så tager jeg noget silikonefedt på en finger. Jeg kan ikke bruge for meget faktisk. Så masserer jeg det simpelthen ned i relæholderen her. I alle stikkene fylder den med silikonefedt, så de ikke giver igen. Jeg lige tage relæet lige på alle stikkene også. Lige at lægge en tynd lag. Så man er sikker på, at det kommer på benene. Og så sætter man relæet i igen, og den kan ikke vende forkert. Det er bare med at finde orienteringen. Lige stikker ned og trækker den ud et par gange, lige så man er sikker på, at der er kommet silikonefedt ned i stikkene. Det vi gør nu, det er at installere den nye stelledning på vores ledningsnet til den side her. Stelledninger kan altid findes ved, at det er en grøn og en gul ledning. Jeg gør det her igen, lige ved at tage en klat silikonefedt på bolten, blandt andet.
Og på min nye stel, så monterer vi stelledningen. Bare ved at skrue den til i igen, sammen med de resterende stel. Vi sådan set skal nu, når vi installerer vores stelledning, det er, at vi skal have sat den stik i der på rubrik 12. Og som I kan se, så er der både en trebenet og en tobenet at vælge imellem. På den her bil, der er det en tobenet. Når den gule klips, den er næsten op, så er den låst op. Og når man så indsætter dem, skal det være på vandret. Og man er ikke i tvivl. Sådan. Så har vi lavet vores stik. Og vi kigger en gang til på tegningen for at sikre os, at det vi har gjort, det er det rigtige, og det er det. Den gule, eller orange, den er over i venstre side af stikket. Og den grå er i højre side. Monter stikket. Så er det egentlig bare at forbinde lygterne. Nu har vi sat kablet fast i begge sider i lygterne. Nu skal vi sådan set bare strippe den fast. Kablet det render hernede i midten. Og det her, det duer ikke rigtigt. At det ligger bare og raller rundt. Især ikke her om bagved. Alle de kabler, der ligger der. Så dem stripser jeg lige fast og viser jer hvordan. Nu er alle kablerne stripset fast. I kan se. Der kommer lidt mere styr på det. Hele vejen hen. Så nu skal vi bare have al beklædning på igen i bagagerummet. Det gøres med lidt snille. Og husk at få din ledning med ud til lygten. Da vi skal have den ud på ydersiden af beklædningen. Mange glemmer at gøre det her, og det resulterer så i, at der kommer vand ind i bagagerummet. Og beklædningen i den anden side. Nu viser jeg det lidt bedre i den side her. Tag en finger, kør hele vejen rundt på indersiden af listen her. Pas på at ikke skære på det her inderbeklædning. Det kan godt have meget skarpe hjørner. Og så lader den egentlig bare sætte op på plads. Som sådan her. Lige løfte lidt i, det gør vi. Så man er sikker. Og når vi så er sikre på, at det er gjort, tager vi også baglygt igen. Tager vores stik. Nu er lygten monteret igen, og vi er sådan set færdige i bagagerummet. Så vi fortsætter monteringen af bagagerumsdelene. Nu skal vi have bagagerumsbeklædningen på, den der sidder oppe i låsen. Det er nemt. Det er bare nedover. Giv nogle tryk. Hele vejen hen. Løft hver listen op over. Nu skal vi så montere dem her igen. I både stofbeklædningerne i begge sider og i plastiklisten i bunden. Det gør som set simpelt bare ved at tage hullet igen. Sikker på at de liner op og trykker. Nu har vi så monteret det hele igen. Så er det egentlig bare at rydde bagagerummet, få alle ens værktøjer og dele, og lægge bare bagagerumsbeklædningen i igen. Sådan, så er vores bagagerumsbeklædning i igen, og vi kan faktisk klikke et spor af, at vi har været her. Er der engang tjekker vi lige allersidst til, om det hele det sidder som det skal, og vi ikke har efterladt noget inde i bilen. Så ejeren ikke kan se, at vi har været her. Så nu er vi nede under bilen. Som I kan se, er der 2 ekstra ledninger til trailerstik, da det er til en microswitch, til at fortælle computeren, at der er trailer på. Så, men vi forholder os kun til de 7 her til at starte med, og de skal så sættes i microswitchen i stikket. Så det jeg gør, det er, at jeg tager min manual, jeg har fået fra manual. Det er dem, der har produceret stikket, fordi nu har jeg den lige ved hånden. Der er en pæn diagram over, hvor de skal sidde med pinden, og for forskellige egenskaber og farver. Der er dog ikke på dansk, men der er på engelsk. Så er der nogen fejl med de trailerstik bagefter, gå lige tilbage igen og kig, om de nu hele er sat rigtigt i. Når vi skal til at samle trailerstikket, så er det godt at have et lille elektronikskruetrækkersæt, da de godt kan være nedsænket meget ned i stikket. Det jeg så vælger at gøre nu, det er at jeg tager min silikonfedt igen, og det er selvfølgelig valgfrit, om man vil bruge det eller ej, men så jeg har bare fundet ud af, at på den måde risikerer vi ikke, at første gang vi kører igennem en vandpyt, og der så går lige en halv år, og vi skal bruge det igen, at det så ikke virker stikket. Så jeg gør som det, jeg fylder alle kontakterne hernede, hvor ledningen skal sætte. Nu starter vi med at montere stikket, og jeg starter med nummer 1. Og nummer 1, det er venstre blinklys, og den er gul. Eller undskyld, jeg starter med nummer 7, sådan set, den i midten arbejder mig ud af.
Og nummer 7, det er til vores venstre baglygte. Og den er sort. Nu er det en god idé lige at minde jer om. Nu lavede jeg fejlen. Det er at tage vores ledninger og føre igennem vores gummibælt her, der skal sidde bag på stikket. Nu var jeg heldigvis ikke noget længere end 2 stik. Så den skal vi altså have på, for du kan ikke få den på bagefter. Så dem fører du bare igennem. Og det er det samme på alle biler, det her. Orienteringerne af den. Så det jeg gør, det er at jeg stikker den ind. Og spænder skruen ned igen. Så jeg er sikker på, at den ikke falder ud. Og det gør vi sådan set bare ved alle benene. Så nu er vi færdige med at sætte kablerne i stikket. Nu mangler vi kun til mikroswitchen, og jeg får at vide, at D skal være øverst og C nederst. Og D, det er den orange. Ud fra at den sidder i højre side switchen. Nu er stikket fuldt monteret, som det kan ses. Og vi skal sådan set bare have vores stikdås på. Den kan kun vende i en måde inde i orienteringen. Den her model. Så det er bare at sætte den i, til den siger klik, og så er den faktisk i. Så nu skal vi den monteret på bilen. Inden vi monterer den, tager jeg en ordentlig klat silikone. Der er en egentlig, jeg har bedt mig om at sørge for, at det ikke sker igen. Og fylder det her og ned op, fuldstændig op med silikonefedt. Både stik og det hele. Så vi er sikre på, at der ikke kan komme vand ind. Og derefter tager jeg lidt på gummibælgen og gør den her lidt vandtæt ved at lige give silikonefedt. Det er med til at holde vandet ude. Bare lige en tynd lag, det er egentlig nok. Bare lige så den er våd. Det er med til at plastikken her rundt lukker pænt tæt ind til kanten af. Og som I kan se, stikker kablet ud, og det skal vi så isolere af. Altså afisolere, så vi er sikre på, at kablet ikke stikker ud. Men vi monterer den ved at simpelthen bare trække kablet igennem her på bagstykket. Og sætter den op til sådan her, og skruer skruerne igennem. Det er, at vi tager vores anhængerstik. Sætter op mod anhængerbagpladen her. Tager vores bolte og fører igennem. Den første er lige den allersværeste altid at få igennem. Tager lige noget silikonefedt på bagsiden her, så de ikke ruster fast. Tager vi vores selvlåsende spændskive. Så tager vi en møtrik og en finger på bagsiden af bolten. Og kører den på løs med fingeren. Nu vi har sat alle skruerne løst igennem, spænder vi dem. For at spænde skruerne, tager vi simpelthen bare en ligekæve sætter på her, for at holde kontra. Så tager vi vores tilfælde det her skraldnøgle. Og bruger den som en fast nøgle. Og spænder vi dem. Og det gør vi trinvist. Og husk at lade være med at overspænde den. Det er kun en holder. Den skal kun bære et stik på få 100 gram. Så lad være med at overspænde det. Og det jeg vælger at gøre nu, det er at jeg tager noget af det silikonefedten igen. Og ind i selve stikket her forfra. Så vi ligesom allerede nu forsejler mod vind og vejr og giver den her gummipakning heroppe på låget lige en smule. Så skal vi bare have isoleret bagsiden af stikket og have lige at strippe sådan fast til bagbroen eller kollisionsrammen som det sidste. Så er vi færdige med at sætte anhængertrækket på igen, eller anhængerstikket. Vi har fået ryddet op i bilen. Og det der egentlig er vigtigt at huske, når vi monterer det, det er, at det er lavet ordentligt. Nu kan I se her. Nu er der isolering på her, så vandet kan ikke komme ind i den længere. Og der skal være kabel, der kan gøre, at den kan hænge nedad, så vandet det ikke kan rende langs kablet og rende ind i stikket igen. Her kan vandet kun rende ned ad kablet igen. Det skader ikke at komme ind i kablet, men det kan ødelægge en masse og komme ind i stikket igen. Så nu ved du, hvordan du muligvis selv skifter dit eget anhængerstik, og hvordan du kan reparere det. Er det bare taget op, kan du nøjes med at klippe kablet egentlig, og trække ledningerne ind igen, og gøre ligesom jeg gjorde i videoen. Men overvej at abonnere, like eller dislike videoen, og læg en kommentar, eventuelt med nogle tips og fifs. Tak for det.